Jakob Tinglev. Tak skal I have, Horsens. Tak skal I have for den fantastiske velkomst. Det bliver en god aften, det her, kan jeg lige så godt sige allerede nu. Jeg forventer mig meget af i aften. Jeg har faktisk så høje forventninger, at jeg nærmest forventer at blive skuffet. Og jeg mener, jeg kan indfri de forventninger. Det har jeg faktisk allerede gjort. Jeg er skuffet lige nu. På den fede måde. Ligesom når man kigger efter en lækker pige, der viser sig at være en fyr med langt hår, men man nåede at have nogle rimelig frække tanker inden da. Men det er live, det her. I kan komme op og røre ved mig, hvis I har lyst. I har valgt at lade være, okay. Jeg kan komme ned og røre ved jer. Jeg har også valgt at lade være. Jeg bryder mig heller ikke om, at folk rører ved mig mod min vilje. Altså, jeg har faktisk overvejet at få installeret en kropalarm. Ligesom en bilalarm, bare på min krop. Jeg ved ikke, hvordan man gør, men måske er det nok bare en t-shirt, hvor der står alarm installeret. Og hvis folk så går ind i en på gaden, så kan man bare gøre sådan her. Så kan de lære det! Man kunne selvfølgelig også bare sige, gider du ikke se dig for en anden gang? Men man skal ikke altid falde for de nemme løsninger. Det er mit råd til jer. Jeg har altid selv fået utrolig mange råd i mit liv. Da jeg var teenager, sagde min far til mig, Jakob, du skal aldrig nogensinde starte slagsmål, men hvis det kommer til stykket, så slå først. Det er ikke noget særligt godt råd. Og jeg har også kun brugt det en gang. Til min tyske eksamen. Da censor sagde, sprakken sie doch! Jeg var så sikker på, at han ville slå mig. Så måtte jeg jo pande ham en, der var ikke noget at gøre. Jeg kom hjem, min far sagde, gik det godt? Og jeg sagde, du ville have været stolt af mig. Jeg fik 0-3, men så skal du se ham den anden. Jebber. Men vi er på tur, Thomas og mig, vi er rundt i hele landet, vi spiser på restaurant hver aften. Det kan jeg godt lide. Undtagen de der steder, hvor saltet står fremme i små skåle. Jeg ved ikke, om I har hørt, at fødevarekontrollen jævnligt finder spor af urin i de her skåle. Fordi mænd ikke altid lige kommer hen og vasker hænder, efter de har været på toilettet. Jensens Bøfhus har rekorden lige nu med spor af 26 forskellige slags urin i én skål. Det læste jeg i avisen, mens jeg sad på Jensens Bøfhus. Og havde brugt saltet. Tænk, hvis det var den skål. Så ville min urin på det tidspunkt have indeholdt spor af 27 forskellige slags urin. Det er ikke i orden. Tænk, hvis jeg var cykelrytter. Og blev taget for doping, fordi Robert Hansen havde fået en frokostbøf. Men vi er ude, og vi kører rundt. Vi har kørt over Storebælt så mange gange. Vi tager ikke færgen. Odden, Aarhus. Jeg ved ikke, om jeg prøvede det. Det gider jeg ikke. For de sidste 40 km ud til Odden på Sjællands side, det er nærmest en cykelsti. Sidste gang jeg tog den, jeg kørte fra København i god tid. Jeg ender i noget kødannelse. Da jeg er 40 km fra Odden, er der 20 minutter til færgen går. Og jeg tænker, det kan jeg ikke nå. Så kommer jeg i tanke om, at vores trafikminister har sagt, at man kan køre meget hurtigere på de danske landeveje, end fartgrænsen tillader det nu. Så jeg banker sømmet i bund og kører 500 meter. Hen bag en gammel Opel Kadett med et gammelt ægtepar. Jeg kører efter færgen med afgang 17.30. De kører tydeligvis efter færgen med afgang 19.00. Og jeg kan ikke komme til at trække udenom. På et tidspunkt bliver vi overhalet af mos, der gror i rabatten. 30 km inden Odden kan jeg endelig komme udenom. Så jeg ringer til rederiet for at få dem til at holde færgen tilbage. Det vil de ikke. Så jeg siger, jeg har et donorhjerte i bilen, der skal være i Aarhus kl. 19. Hvilket ikke er løgn, for jeg står i donorregistret. Jeg skulle være i Aarhus kl. 19, så. Men de kunne ikke gøre noget, sagde de. Så jeg blev vred og råbte, så har I lige kostet en gammel dame livet. Ha! Jeg kan se i bakspejl, hun rejser sig op igen. Og her bliver jeg stoppet af politiet. Betjenten kommer hen, banker på ruden og siger, er du klar, at du kører 200 km i timen? Her ville mange mennesker nok lyve. Men når man kører en gammel Saab 900 fra 91, så har man det faktisk meget godt med at sige, min vist faktisk 205. Jeg ville gerne have været betjent. Det var faktisk det var min drøm. At blive betjent, da jeg var barn. Det kunne jeg ikke, fordi jeg er farveblind. Så kan man ikke. Det er jo diskrimination. Man kan godt blive betjent, hvis man er talblind. Man kan blive stoppet af en betjent, der siger, så er du ikke skiltet, makker!
Max 80. Du kører 60. Det bliver lige en fartbøde der. 23 kroner, værsgo. Jeg kan godt lide, at I ikke klapper, det vil jeg sige, fordi jeg har fundet ud af, at mit publikum, det er ikke det klappende publikum. Det er heller ikke det grinende publikum. Det er heller ikke dem, der gerne vil have autografer. Det har jeg lært af erfaring. Mit publikum, det er folk, der helst vil sidde i tavshed, helst derhjemme, og se hit med sangen. Det er mit publikum. Jeg elsker min bil, det kan jeg lige så godt sige, det gør jeg. Elsker min bil. Det er ikke fedt, når man bor i København, når man skal parkere. Det er den ene ting, jeg ikke kan lide. Fordi i København er der dobbelt så mange biler, som der er parkeringspladser. Jeg ved ikke, om I har været derovre og prøvet det, at man kører rundt der, man leder efter en plads, cirklen bliver større og større. De fleste mennesker, der bor i Roskilde, er folk, der leder efter en parkeringsplads i indre by, og tilfældig kom forbi et hus med carport, der var til salg. Og det værste ved at lede efter en parkeringsplads i indre København, det er handicap-p-pladserne. Handicap-p-pladserne, der som vi jo alle sammen ved, er til for at teste asfalts bestandighed mod sollys. Der holder aldrig nogen på de pladser! Når der er en sjældent gang imellem, at en fyr, der parkerer på sådan en plads, kommer han som regel ud af bilen sådan her, ikke? Og løber væk. Flere og flere gravide kvinder får foretaget fostervandsprøver. Burde der efterhånden ikke være basis for at sænke antallet af handicap-p-pladser? Er det ikke derfor, vi har fostervandsprøver? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg spørger bare. Altså, det virker bare som om, at læger og parkeringsvagter er to typer af offentlige ansatte, der overhovedet ikke snakker sammen. Det er samme firma for pokker. Intern kommunikation, hallo! Og når man endelig er så heldig at finde en P-plads i Indre København, som i øvrigt koster 20 kroner i timen at holde på, så er man stadig lidt bange, når man går derfra, ikke? Fordi måske har man overset noget. For i København er der flere P-vagter, end der er mennesker. Der går rundt på deres lille målebånd, ikke? Skal vi lige se, om han er de lovpligtige 10 meter fra hjørnet der, du? Meter og 92. Så har vi fanget et p-svin mere, Frank! 8 centimeter kan betyde alt. Der har været problemer i København med, at de her folk har fået tæsk. Og sådan bør det selvfølgelig være. Ja, fordi en p-bøde, det er jo bare en mere beskatning. Og vi betaler skat nok her i landet, er vi enige om det? Jeg har prøvet at sænke min skat. Jeg har gjort mange forskellige ting. Jeg har trukket min skat fra i skat. Så bliver man indkaldt til et lille møde, hvor man får at vide, at det kan man ikke. Så prøvede jeg noget andet. Jeg prøvede, når jeg var ude at spise, og hyre mig selv til at fortælle en vittighed. Så kunne jeg trække maden fra som forplejning. Så skulle jeg selvfølgelig give mig selv løn for at fortælle en vittighed, men der kender jeg mig selv godt nok til at vide, at jeg ser aldrig de penge. Og det er jo et tab, som er fradragsberettiget. Så på den måde hang det sammen alligevel. Jeg var faktisk ude og optræde for skattevæsenet og fortalte den her joke, og deres reaktion var nogenlunde sådan her. Så rejste de dem så op og råbte, så har vi fanget et skattesvin mere, Frank! Så fik jeg et sivkort. Jeg troede egentlig, at en pagt med djævlen skulle underskrives med blod. Så fandt jeg ud af, at man kan godt bruge kuglepind. Det lærte jeg, da jeg var kunde hos Tele 2. Tele 2 gav mig et kundenummer, som åbenbart havde været brugt af en anden kunde inden mig. Der var sådan nogle ubetalte regninger, der knyttede sig til det kundenummer. Og det er klart, dem skal jeg betale. Sådan er deres regler bare. De har sådan en intern regel for profitoptimering, der går ud på, at man kan ikke bare slette en regning, der ikke bliver betalt. De har simpelthen ikke nogen delete-tast på deres computer. Den er erstattet med en knap, hvor der står X i anden. Så jeg ringede og klagede, de trykkede på X i anden, og jeg ringede og klagede igen, de trykkede på X i anden igen. Og på et tidspunkt var min gæld højere end Farum Kommunes. Og det er ikke særlig sjovt. Vi røg til en kasse flere gange, fuldstændig uforskyldt. Vi brugte dage på at redde det her ud. Der synes jeg, at Tele 2 glemmer at tænke på, at det er mennesker, de har med at gøre. Nu er jeg bare stand-up-komiker, men jeg kunne lige så godt have været psykopat.
Jeg kunne have troppet op på Tele2-direktørens kontor med et oversaget haglgevær og skudt ham gennem hovedet. Ikke at jeg har haft en tanke, men altså... for det er selvfølgelig ulovligt, altså. Men hvis man derimod skyder ham 400 gange med et luftgevær, indtil han dør af sine blødninger, så er det vel egentlig bare 400 tivoli-ulykker, der selvfølgeligvis rammer den samme mand. Og det er jo ikke strafbart. Jeg vil gerne lige understrege, jeg opfordrer ikke nogen til noget her. Altså, jeg siger ikke, I skal gå ud på Gammel Køge Landevej nummer 55 i Valby, hvor Tele2-direktøren sidder på anden sal, tredje dør til venstre, og skyder ham 400 gange med et luftgevær. Jeg siger bare, hvis I kan lide at gå i Tivoli, så er de lukket nu. Var det dig, der smed dem? Var det det? Nej. Ikke igen. Jamen, det sker jo hele tiden for mig, det her. Piger, der kaster trusser op efter mig. Og tit er det de samme 12-1400 piger, ikke, der følger mig rundt til alle mine shows, ikke, og kaster med trusser. Men det er egentlig en smuk tanke, synes jeg, men også lidt trist, ikke, fordi at de sætter deres eget liv på standby, ikke, og aflyser modeljob, som hvad de nu laver, ikke? Er det Iben? Jamen, det er ikke altid, man kan lugte med pigers trusser, fordi de låner tøj af hinanden og sådan noget, ikke? Altså, vidste I, at en piges trusser kan indeholde spor af 26 forskellige slags urin? 52, hvis hun havde været på Jensens bøfhus. Men I skal bare blive ved, piger. Det er helt i orden. Jeg er forsikret mod det. Det er vi alle sammen i branchen. Det blev vi her for nogle år siden. Efter at Mikk Øgendahl havde optrådt på Roskilde Festivalen. Om søndagen, den sidste dag. Det er ikke alle, der kommer i bad på sådan en festival. Og så var der altså en, der smed de her groft vævede bomuldstrusser op efter Mikk. Jamen det er sjovt nok sådan nogle Mikk han altid får. Altså jeg får de her blonde, silke, satin-agtige Mikk groft vævede bomuldstrusser. Og de her trusser snitter sig altså lige Mikk på kinden. Og det her grove stof får så revet kinden op. Og giver ham altså en infektion, der skal penicillinbehandles. Og jamen, det var ret trist, ikke? Fordi jeg tror ikke, det var et ondt kast. Altså, de havde skræmt mig her, ikke? Men altså, Mikk lige i hovedet. Og han prøvede selvfølgelig at finde ud af, hvem der havde gjort det. Der var syet et navn ind i linningen. Men der var mange, der hedder Henry, så... Det var ikke til at finde, sagde han. Kender I Jazz House i København? Jazz House. Det er sådan en natklub for de unge, de smarte, de smukke, de rige, trendsetterne, jetsettet, hvad man nu kalder os. Jamen, jeg er kommet noget meget, det kan jeg lige så godt sige. Og så bliver min kone gravid og siger, skal vi ikke købe et lille rækkehus i provinsen med en lille terrasse og en have med nogle frugttræer? Og jeg siger, nej. Jeg kan godt lide byen. Jeg er en big city kind of guy. Så indgår vi så et kompromis, hvor vi køber et lille rækkehus i provinsen med en lille terrasse og en lille have med... Uden frugttræer! Ha! Jamen, den laver hun ikke med mig. Det gør hun ikke. Der er ikke frugt på lige nu i hvert fald, men... må vi se til sommer, men... Og jeg kan da godt mærke, at jeg er blevet til grin i komikermiljøet. Altså, mine kollegaer er ude og score groupier hver aften. Jeg sidder sammen med nogle folk, der lugter af hæk. Men det betyder da ikke, at jeg er blevet en kedelig familiefar. Altså, jeg går da stadigvæk ud og fyrer den af. Jeg går da til koncerter. Jeg går til koncert med Jannik fra Popstars her forleden. Nå ja, det er måske ikke lige smart at gå til koncert med ham, men altså, jeg blev også kun to numre, så tog jeg min indkøbsvogn og gik. Bilka er bare ikke smart nok til mig. Men jeg er glad for at være kommet ud af byen. Det er faktisk, fordi vi boede i en andelsforening inde i byen før. Og det var sådan et sted, hvor vi havde en formand. Sådan en fyr på omkring 60 år. Kok Sivertsen hed han. Som styrede det her lille selskab som sin egen lille diktatoriske stat. Han tronede altid for inden af bordet sammen med frue Kok Sivertsen til alle møderne. Som trak ud i evigheder. Det sidste møde, jeg var til, varede 5 timer. Der var et forslag. Det gik ud på, at alle skulle have ens dørskilte hele opgangen. Det var Kok Sivertsens forslag, fordi han havde lagt mærke til, at nogen i opgangen
bare havde sat et papskilt op, og de havde skrevet deres navn med spritus, hvilket forøger brandfaren i opgangen. Så han forestod, at alle fik et lille messingskilt, hvor navnet stod med skråskrift, man til deres. Her var det så en ung pige i selskabet stiller det meget relevante spørgsmål, hvad man skulle gøre, hvis nogen, for eksempel Kok Siversen, ville sælge deres lejlighed, efter det pågældende skilt var gået ud af produktion. Skulle alle i opgang så tvinges til at købe et nyt skilt magen til de nye andelshaver, eller skulle de nye andelshaver tvinges til at tage navneforandring til Kok Siversen? Her rejser fru Kok Siversen sig op, peger på pigen og råber, hun er en heks! Brænd hende! Eller noget af den stil, jeg var ikke helt vågen på det tidspunkt, men... Inden på det blev, fru Kok Siversen sagde, at hun ville holde øje med pigen. Hvilket var overflødigt sagt, fordi hun holdt øje med os alle sammen allerede. Hun tilbragte hele sit liv bag ved sin dørspion. Hun stod bare bag ved døren der, ved det lille hul, og kiggede hele tiden, hele dagen. Vi kunne høre hendes hånd skrabe mod døren, når hun spiste. Hun havde fået herr Kok Siversen til at sætte en 120 watts pære i ude i opgangen. Ingen slap forbi stueetagen, uden hun så det. Mange af os havde skilte på døren, hvor der stod, her vogter Kok Siversen. Og et billede af fru Kok Siversen, hvor hun lignede Bertel Hårder med pagehår. Meget ubehageligt. Der var ingen indbrud overhovedet. Men hun er desværre ikke blandt os længere, fru Kok Siversen. Hun døde af underlivsbetændelse forårsaget af det vedvarende træk fra brevsprækken. Jeg har et mareridt, der forfølger mig. Det går ud på, at jeg kommer løbende gennem en lang gang sammen med min kone. Vi ved, tiden er knap. Vi kigger os tilbage. Min kone falder. Forstuer foden. Kigger op på mig og siger, fortsæt uden mig. Vi kan umuligt nu sammen. Og så kommer stemmen for oven igen. IKEA lukker om 5 minutter. Jamen, jeg har regnet IKEA ud. Deres koncept er, når man har gået langt nok, sidder man godt i alle stole. Man kan være inden for at købe en dejskraber, når man når udgangen, har man siddet i 15 forskellige stole, ikke? Man vader bare rundt, ikke? Den er god, den her. Den tager vi også. Ej, altså. Jeg er så træt af IKEA. Det er ikke. Fordi det er køb og smid væk møbler. Ikke? Det er det, det er. Det er møghamrende. Deres motto er, designermøbler til nettopriser. Hvem er de designer? Jeg kender dem ikke. Kender I dem? Det er ikke Arne Jacobsen, vel? Det er ikke Wegner. Det er ikke Philip Stark. Vi kender dem ikke, for de vil ikke deres navn ud. Jeg tror ikke, man står til gamle livfest på designerskolen og siger, nå, så det er dig, der har tegnet biblioteket i Milano. Ja, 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 ja. Det er jo så mig, der har tegnet Jøran! Det er plastlamineret spåndpladeskab med front af materet glas, som jeg nu nok tror er kendt af væsentligt flere danskere, jo. Det gør man bare ikke, vel? Jeg tror, alle tegnestuer har en lille spand, hvorpå der står IKEA. Nogle gange tømmer de den senderindhold til IKEA, som så laver noget af det. Jeres spisebord derhjemme kan være startet til en julefrokost som en fotokopi af nogens røv. Sådan er det. Det er køb og smid væk møbler. Vi køber dem, de står der et par år, vi smider dem ud, de går i opløsning, siver ned i grundvandet, 10 år efter drikker vi den. Min urin indeholder spor af 26 forskellige IKEA-møbler lige nu. Og er vi enige om, vi er rige nok til at købe ordentlige møbler her i landet? Vi har pengene, det er et spørgsmål om prioritering. Vi køber så meget lort. Jeg har en ven, der køber de der små runde plastikskiver, man kan rulle sammen og sætte ned i åbningen på en rødvinsflaske, så den ikke drypper på duen, når man hælder. Jeg har forklaret ham, at man kan opnå det samme ved lige at dreje flasken en halv omgang, når man er færdig med at hælde. Sådan. Så har jeg sparet 20 kroner lige der. Ved I, hvad han sagde? Jamen, det får man jo ikke gjort. Hvis det ikke er til grin, så ved jeg ikke, hvad det er. Vi er så rige, at vi er til grin. Der er folk i Holbæk, der har startet en klub, der hedder Æde Dolkenes Klub, som går ud på, kort fortalt,
De mødes en gang om året og spiser en 33 retters middag. Under hver stol står der en lille spand. Det, de ikke kan spise, smider de ned i spanden. Også det, der kommer op igen. Ned i spanden. Efter middagen vejer alle deres spand. Den, der har den letteste spand, bliver udnævnt til årets ædedolk. Hvor er det flot. Vi har et velfærdssamfund. Lad os voldtage velfærden. Og hvem er den kok, der laver mad til de fjolser? Det må være faglig stolthed på absolut laveste plus. At lave mad til folk, der skider ufordøjet forretter, mens man præsenterer hovedretten. De kan komme ind og sige, ja, så håber jeg, alle har fået kastet op. Eller så går der en svupper rundt lige nu. Så er vi nået til ret nummer 18. Det er kalvebrisler i serranoskinke med hjemmelavet pesto tilsmagt med trøfler. Det er lidt en hofret for os, så jeg håber, I kan se bort fra stanken af urin. Hvor vil jeg elske at have det job lige inden ret nummer 33? De er næsten i mål, ikke? De sidder bare der helt færdige, og så bare kom ind og sige, ja, vi er ved at løbe tør for idéer, men i hvert fald det, I lige har fået, det var tarmtatar af selvdød springerspaniel i egen faces. Sidste ret kommer ind her. Ligner lidt citronformage. Vi kalder den Chicken Surprise. Det har de fortjent, synes jeg. Sådan folk burde udvises til Sudan og idømmes en piercing i drøblen. Det er bare min holdning. Vi holdt polterarmen for en af mine venner her forleden. Fantastisk arrangement. Han kommer gående hen ad gaden på vej hjem fra arbejde. Vi kører op på siden af ham i en lukket varevogn. Vi har alle sammen elefanthuer på. Vi løber ud, giver ham en sæk over hovedet, snør til, bagbinder ham ind bag vognen. Og han hedder Nikolaj, men vi kaldte ham Kim. Og han blev ved med at sige, jeg hedder Nikolaj, og vi sagde, hold kæft Kim, eller vi tæsker dig. Og en af mine venner er portør på et sygehus, så vi havde lånt et lig. Som vi havde lagt ind bag varevognen. Og hver gang vi drejede, så smed vi lige sådan en kold arm over på ham der, ikke? Nå, men altså, han tvang en af os til at sælge kys på strøget, ikke? Så skal man have lidt igen, synes jeg. Vi kørte rundt en halv times tid, ind på en lukket byggeplads, tager ham ud af vognen, tager sækken af hans hoved, sætter ham en pistol for tændingen, der pisser han i bukserne. Jeg tror nok, det var en polterarm, der kom bag på ham. Nok også, fordi han ikke skulle giftes. Men de sidste to bryllupper, jeg har været til, der har præsten citeret Lars Lilholts kald det kærlighed under ceremonien. Det er ikke i orden. Jamen, jeg respekterer forsøget på fornyelsen af folkekirken, men det er den ultimative forliterklæring. Vi har Guds ord, men vi har valgt at bruge Lars Lilholts. Folk kender jo ikke det andet. Nej, og det kommer de så heller ikke til, sjovt nok. Lige nu går der bryllupsgæster rundt i Danmark og tror, Lars Lilholt er Gud. Tror du på Gud? Ja, han spiller til Havnefestivalen her i fredag, så tror jeg nok det. Da jeg var barn, fik jeg en billedbibel. Den kunne jeg godt lide. Masser af gode historier, flotte billeder. Så bliver jeg voksen, læser den rigtige bibel og finder ud af, de havde ikke taget det hele med. Den der historie om Lot, der går i seng med sin egen døtre og gør den begge to gravide. Den var der ikke. Jamen, det er også en grim historie. Det er det faktisk. Det er jo altså Guds udvalgte Lot, der går i seng med sin egen døtre og gør den begge to gravide. 1. Mosebog, kapitel 19, vers 30-38. Hvad tror I, man som præst i den danske folkekirke tænker, når man læser sådan en historie om en af Guds udvalgte? Jeg kan fortælle, hvad flertallet tænker. De tænker, men det var da godt, han ikke var bøsse og ville kirkevis. Det havde været en svineri. For det står ikke i Bibelen. Og vi skal holde os til Bibelen. Det er Gud, der har skrevet den. Ja, for Gud er jo en meget gammel mand med lang skæg og en skrivemaskine. Det ved vi alle sammen. Lidt ligesom Johannes Møllehave. Bare uden den samme flair for at skrive vers, der rimer. Men jeg er kristen. Jeg er i hvert fald døbt og konfirmeret. Da jeg blev 13, valgte jeg at konfirmere min kristne tro. Sådan er vores samfund jo så snilt indrettet. Når man er 21, må man komme ind på alle diskotekerne. Når man er 18, må man stemme til Folketinget. Og når man er 13, må man tage stilling til mindre betydelige ting, som er der en Gud, hvor kommer vi fra? Alt det børnepjat.
Og det er man jo ikke i stand til på det tidspunkt. Men jeg gjorde det. Jeg sad søndag efter søndag i kirken og hørte på en præst, der sagde, at når noget var godt, så var det Guds gavmildhed, og når noget var skidt, så var det min skyld. Det er ikke særlig sundt for et barn, tror jeg. Men jeg blev siddende, for jeg ville gerne konfirmeres. Jeg ville virkelig gerne have den Commodore 64. Det har jeg været glad for. Den dag i dag bruger jeg den stadigvæk meget mere end folkekirken. Jeg har det bare svært med religion, jeg kan lige så godt sige det, som det er. Også islam. Det er nok min kristne opvækst. Jeg kan ikke tage en religion alvorligt, der ikke serverer alkohol under gudstjenesten. Men jeg går ind for det multietniske samfund. Også fordi det er blevet meget nemmere at få børn, der står godt til lædersofaen. Ikke? Jamen altså... Jeg har en kusine, der købte sådan en lædersofa i lidt 80'er-agtigt design. I en farve, der hedder Mint White. Den var videre end hvid. Ingen kunne sidde i den sofa. Alle blev blege. Så får hun børn med en englænder. De ligner to puder, der skal være der. Ja, det er dejligt. Men selvfølgelig problemet med indvandrere lige nu, det er jo ghetto-dannelsen, siger man. Og der forstår jeg heller ikke indvandrerne. Altså, har I været i Hellerup for nylig? Har I set de horder af gamle rigmandskoner i pels, der går rundt på gaden og demonstrerer for flere indvandrere i deres kommune? Det er som om indvandrerne bare ikke ser den fremstrakte hånd. Og så rotter de sig sammen i steder som Voldsmose. Eksklusiv sted. Jeg ved det ikke. Har I været i Voldsmose? Nej, ingen har været der. Der er en, der har været der. Sådan. Og du overlevede, det er godt. Folk tør ikke køre ind for pokker. Brandvæsenet kører ikke ind uden politiskorte. Hjemmeis i Voldsmose er et postorderfirma. Man kan få hele sortimentet som soft ice, leveret direkte til døren af Rulle Marie. Men jeg kan godt lide Voldsmose, det kan jeg. Jeg kan godt lide at holde i udkant af Voldsmose i min bil og kigge på piger i Jalaba. Ved den her traditionelle arabiske påklædning, som jeg synes er enormt fræk, fordi den overlader så meget til fantasien. Jamen, som jeg ser det, er alle arabiske kvinder gudesmukke, 1,80 meter høje og har målene 85-60-85. Og hvis de virker lavere eller bredere, så er det bare fordi, de har tabt noget ind i teltet, de går rundt og leder efter sådan her. Jeg har slet ikke tal på, hvor mange timer jeg har siddet i min bil med min kikkert og tænkt, nu må hun da snart rette sig op. Nå, men altså, hvis de ikke vil have, at vi kigger på den, så må de tage noget mindre på. Det er min holdning. Og jeg synes, at arabiske kvinder har trukket 19, hvad tøj angår. Og det kan jeg tillade mig at sige, fordi jeg er en mand, og vi har trukket 19, hvad festtøj angår. Det er altid varmt til en fest, og vi sidder der i en skjorte med stiv flip, der er snørret ind i halsen med et slips. Og hvad er et slips? En mulighed for at sige, se mig, jeg har råd til et smykke af stof. Og henover det har man så en jakke, som man først må smide, når verden gør det. Hvem har fundet på den regel? Hvem er den første vært, der rejser op og sagde, velkommen til, det er varmt, hva'? Men I må først smide jakken, når jeg gør det. Og det gør jeg ikke. Og hvor dårlig har den fest været, for at folk er gået derfra og har sagt, det med jakken, det var sjovt, synes det gør vi også til vores fester. Og de rigtig dumme har så mellem skjorten og jakken en vest. Modebranchens svar på hulmursisolering. Kvinder har det bare nemmere. Jo mindre I er på, jo bedre. En kvinde kan møde op i en lårkort og en adskilt cremekiks. Vi er glade. Vi er faktisk rigtig glade. Og jeg er træt af at svede. Jeg vil også have en kjole. Jamen, kan I mærke det, fyre? Vi kan bære det. Vi skal bare være maskuline nok. Hey, hvis I er i tvivl, så tag en økse med i byen det første par gange. Bare lige for at stive selvtilliden af. Verden ville blive et bedre sted. Man bliver så stiv og formel i et jakkesæt, ikke? Forestil jer en mandlig politiker i en fræk lille frunset nederdel med et bælte af strandskaller. Jeg tror, Anders Fogh ville kunne bære det. Afhængig af længden, selvfølgelig. Altså.
er så lidt. En ærbar herre, lidt af en frækkert, ledeblotter. 8 centimeter kan betyde alt, sådan er det. Jeg har hørt rygterne om Anders Fogh, ikke? Jeg havde ikke hørt dem, før jeg kom til København. Men de går ud på, at han går i dametøj privat nogle gange. Jeg ved ikke, om det er rigtige rygter, men jeg spreder dem. Jeg synes, det er nogle dejlige rygter. Det giver ham lige sådan en menneskelig kant, ikke? Og det er bedre end de andre rygter i hvert fald. Det der med, at han hver nat sniger en lille ledning ind i øret på Brian Mikkelsen og tapper ham for al mental energi. Det er derfor Brian Mikkelsen... Det er måske også bare et rygte, jeg ved det ikke. Men hvordan kunne den mand blive kulturminister, helt ærligt, altså? Jeg har en teori om, Anders Fogh har samlet alle kandidater i et lokal, hvor Brian Mikkelsen tilfældigvis sad i forvejen. Og sov. Og så er han den eneste, der kan sagt noget dumt. Og så fik han jobbet. Jamen, vi lever i et land, hvor man lukker teatre, der ikke kan løbe rundt ved egen drift. Hvordan har vi så råd til en kulturminister, der ikke ved noget om kultur? Burde det ikke være det første sted, vi sparede? Jeg siger, luk det lort! Luk kulturministeriet, tag alle kulturpengene og læg dem i en stor bunke og lad kunstnerne slås om dem. Og jeg mener slås. Det kan godt være, at Lars von Trier kan lave fine film med kridtstreger, men kan han give en Olfert? Ja, Per Nolli kan betjene en farveprinter, men kan han dukke sig, ha? Det er det, jeg vil vide. Lad dem slås i en time, dem der står op, når klokken ringer, kan dele pengene. Vi optager det hele, sender det på TV2. Det er folkelig underholdning for kulturpengene, og så har vi ikke engang brugt dem. Vi har bare fordelt dem. Så kan man bagefter bruge det på noget kunstnerisk lort, folket har fået. Det er genialt! Men hvis man siger det til Brian Mikkelsen, lægger han røret på. 8 gange i træk. Jeg tror, det her er et godt sted at snakke om afføring. Nej, men altså, jeg er stand-up komiker. Det er et fagforeningskrav, jeg skal gøre det. Vi kan lige så godt få det overstået. Jeg tager light-udgaven, prutter. Mange mennesker mener, at det mest pinlige i verden er at prutte i en fyldt elevator. Det mener jeg ikke. Jeg mener, det er værre at prutte i en tom elevator, som så stopper på en etage, hvor der står folk og venter. Dørene går op, ikke? Og hjælper vi hinanden i sådan en situation? Nej! Folk står derude, ikke sådan? Hvorfor siger vi ikke bare prosit, når folk prutter? Jamen, hvad er et nys? Det er luft, der har været nede i lungerne under et sekund, kom ud igen samme sted, det har sin egen hilsen. Prosit. En prut er luft, der har overlevet i tarmene i dagevis. Mellem rødden kål og varm cola. Og efter det bliver lukket ud gennem en lunken underbuks. Vi tier det ihjel. Ikke så meget som tillykke. Det synes jeg er et meget godt billede på verden. Det er ikke altid dem, der knokler hårdest, der får den største belønning til sidst. Lyder jeg bitter nu? Jamen, jeg er bitter. Jeg er en bitter gammel mand. Jeg er blevet 31. Jeg er så gammel, jeg er bange for at blive syg. Fordi sygdom har ikke nogen humor. Altid det samme forløb, ikke? Tag bare spedalskhed. Man får udslæt, man taber armene, man dør. Man hører aldrig om en sjov form for spedalskhed, hvor man får udslæt, taber armene, slår en kæmpe prut og er rask. Prosit og tillykke. Man ser det bare ikke. Og jeg er bange for at gå til lægen også. Fordi jeg er blevet så gammel, at lægen kan være min jævnaldrende. Det kan være den fyr, jeg mobbede i folkeskolen. Nu er han kommet igennem studiet ude på den anden side. Og han er ikke glad. Und i halsen, siger du. Det lyder som klamydia. Skal du se her, det ligner måske en hamster på en stok. Men det er faktisk en vatpinde. Næste gang nogen ikke vågner af narkosen, skulle man nok lige tjekke klassebilledet en gang. Det må bare være fedt at være læge i den situation, ikke? Bare sådan sidde og
small talk, indtil den anden er helt tryg, ikke? Sådan, hvad laver du så nu? Direktør? Tele 2? Skal du se her? Det ligner måske en bæver på en pæl. Det er det også. Gider du lyne ned en gang? Jamen altså, børn, der mobber, er nogle svin. Jeg synes, jeg er nogle små svin, der ikke har fået hår på endnu. Man kan ikke moralisere som stand-up-komiker, det kan man ikke. Jeg kan ikke stå heroppe og sige, vi skal være gode ved hinanden. Men jeg er den eneste, der synes, at Lille Prins ligner formand Mave, der er vasket ved 90 grader. Nej, seriøst, han er jo en sød og charmerende dreng. Det er bare ikke sjovt. Jeg ville ønske, I grinede, når jeg sagde sød og charmerende. Så ville jeg kunne sove om natten. Det kan jeg så ikke nu. Sådan er det. Men jeg går ind for kongehuset. Jeg går ind for, at vi bevarer kongehuset af samme grund, som jeg synes, vi skal bevare Christiania. Turistindtægter. Og ikke andet. Tak. I behøver ikke at være enige. Altså, jeg har bare konstateret, at vi betaler alle sammen til kongehuset. Hvorfor deles vi ikke om det? Lad os da få en uge hver. Vi kunne blive verdens ældste timeshare-monarki. For det er jo ikke sundt at sidde der ret længe ad gangen. Kig bare på Mary, ikke? Hun løber ned ad Australien. Jeg er kastet med en prins, jeg skal gifte, så kører karret og have en folkegave. Klip til 3 år senere. Gallamiddagen på Amalienborg. Med Anders Fogh som bor her. Hvad har de to at snakke om? Selvsiddende strømper, jeg ved det ikke. Han har nok været høfligere udefra, ikke? Og spurgt, om hun havde en god tur herop. Og om hun tilfældigvis så nogle masse ødelæggelsesvåben, da hun fløj over i Irak. Eller måske bare en lille bitte campingvogn, der kunne skyndes at tjene som mobil produktionsanlæg for noget allergifremkaldende bagepulver, et eller andet. For de har jo kemiske våben, det ved vi. Vi ved det. Men de er snudt i Irakere. Når USA, England, Danmark kommer angriber, så gemmer de da dem. De skal først bruges, når der virkelig er far på færd. Enten det, eller også har Anders Fogh løjet for os, da han sagde, at Irak helt sikkert havde masse ødelæggelsesvåben. Men det kan jeg ikke tro om den pæne mand. I jakkesæt. Det var et tidsspring. Men jeg ønsker Mary og Frederik alt muligt held og lykke med deres ægteskab. Fordi ting ændrer sig, når man bliver gift. Det gør de virkelig. Jeg er selv blevet gift. Ting ændrer sig drastisk. Se bare på Iran D.D. Han laver en plade, hvor han synger I wanna wake up with you. I wanna reach out and know that you're there. Han bliver gift, han laver en ny plade. Didn't I tell you that I love you? Samme budskab, bare en anden måde at kommunikere på. Ting ændrer sig drastisk. Hver eneste dag siger jeg til min kone, hun bruger for lang tid på toilettet, og hver eneste dag siger hun, det sagde du aldrig, da vi mødte hinanden. Nej, selvfølgelig gjorde jeg ikke det. Det har nok også været rimelig dumt, ikke? Man er ude at spise sammen første aften på restauranten, går på toilettet, kommer tilbage, og man siger, hvad fanden var du i bad derude? Så dumme er vi mænd, ikke? Vi er nemlig smarte. Hvis vi kan skrue, så holder vi mund. Vi brokker os først, når det højst kan ødelægge den gode stemning hver eneste dag i det hus, hvor vi bor. Så smart er vi. Vi burde have en medalje. Men det er mit liv lige nu. Det er fast parforhold. Alle mine venner er i fast parforhold eller gift. Der er en, der holder stand. Det er Carsten. Carsten er 34 år gammel. Han kan ikke binde sig til et andet menneske af det modsatte køn. Han kan ikke. Og når vi har fest, alle kender alle, undtagen den pige, Carsten har taget med, som er en helt ung pige på 18-19 år, som vi aldrig har set før, eller ikke kan kende, fordi hun er vokset. Og man vil gerne være høflig, man vil gerne snakke med hende, men man ved bare, at næste gang vi holder fest, så er det en anden pige igen. Så man orker ikke rigtig vel, man smiler bare lidt til hende. Hun sidder der og smiler lidt rundt, ikke? Med sine unge pige bryster, der ligner nogen, der hele tiden er lige ved at nyse. Uden at gøre det.
Det har jeg ikke brug for at kigge på, når jeg er til fester, der bliver serveret alkohol, og min kone er der. Og alle andre kvinder i selskabet har nyst. Det er smukke kvinder, det er det. Det er smukke. Det er kvinder, vi elsker. Kvinder, der har født vores børn. Og i den forbindelse har vi set dele af deres krop, som Carsten aldrig har hørt om. Vi har set det hele. Der er ikke mere at se. Men eventyrlysten lever stadigvæk inde i os. Vi vil stadigvæk gerne bestige bjergene, danse på den mosbegroede eng, bade i den brusende flod. Og Carsten sidder sammen med en pige, der ligner en naturudsendelse om New Zealand. Hvor er det med ikke, jeg skal kigge ind, Carsten? Så nu er jeg begyndt at fase Carsten ud af vores omgangskreds. Det er ikke noget, jeg er stolt af, så jeg siger det ikke til ham. Jeg siger bare, så har du vist fået vin nok nu, Carsten. Jamen, jeg skal ikke køre. Nej, men du har vist bare fået nok af vores vin nu. Jeg synes faktisk, du skal gå. Her er din jakke, Carsten. Kom igen, når du lugter af hæk. Måske er jeg for hård ved Carsten, jeg ved det ikke, altså, fordi han har hund. Og jeg læste i avisen, at 40% af alle mennesker, der har kæledyr, har den, fordi de savner kærlighed i deres tilværelse. Hvor er det trist et eller andet sted. Så når jeg klapper en hund, så klapper jeg altid lige ejeren også. Sjøj. Du er så blød. Jeg forstår godt, folk, der har hund og kat, det er nogle dejlige dyr, synes jeg. Men folk, der har krybdyr, insekter og sådan noget. Vores naboer har vandrende pinde. Hvad er det? Kæledyr, folk, der er for dovne til selv at spille Mikado, jeg ved det ikke. Hvis jeg skulle have et alternativ kæledyr, så ville jeg have en kænguru. Gå tur med den på gaden, ikke? Dum, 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 dum. Den laver en lille pølse, man tager posen frem, samler pølsen op og lægger den i lommen på dyret. Så kan den lære det. Det virkede med min søn. Og jeg har en lille gut. Jeg har sådan en lille gut på 3 år. Snart 3 år. Dejlig dreng. Jeg er rigtig glad for. Man lærer meget, når man får sådan en. Man lærer for eksempel, at de der klistermærker, der er bag på nogle biler, hvor der står børn i bilen. Inden jeg fik børn, troede jeg, det var en henstilling om at køre pænt og ikke ramme de biler med børn i. Nu ved jeg, det er en advarsel. Om at føreren af den bil til enhver tid kan fjerne sin opmærksomhed 100% fra kørebanen for at vende sig om og sige, hvis jeg får en ostehaps mere i nakken, så kommer du her. Gå! Men folk, der ikke har børn, ved ikke det her. Det er jo uansvarligt. Jeg har fået et klistermærke på min bil, hvor der står børn under bilen. Så folk ser det og tænker, han er jo farlig. Ja, det er jeg nemlig. Jeg har også en foran, hvor der står spejlvendt. Hvis I ser det i jeres bagspejl, bare flyt jer. Især hvis I vej mod øjden, bare kom væk. Jeg skal nå færgen. Man køber simpelthen så mange ting, når man får børn. Vi købte en babyalarm. Fordi jeg da ikke ved, hvad det er, kan de sige, en babyalarm er en alarm, der ikke kan larme. Det, der larmer, har man selv i forvejen, nemlig barnet. Babyalarmen formidler bare den larm til et andet værelse. Hvis man har et stille barn, har man tabt pengene. Og det er bare første trin på stigen. Nu tror jeg nok ikke på det, når jeg siger det, men i den butik, hvor vi købte vores babyalarm, kunne man få et lille lag med nogle sensorer på, man kunne lægge ned i bunden af babysengen, som opfanger barnets puls og åndedræt og sender det til et display i det lokale, hvor forældrene sidder. Hvis man er så bekymret, er man ikke klar til at få børn. Jamen prøv at se de stakler for jer. De sidder inde i stuen. Prøv at prøve at se tv. Øjnene glider lige op hele tiden. Der er puls, okay. Ja, der den er gunner. Der er ikke. Det, der er der ikke noget. Der er der ikke. Der er der en puls i lund. Der er der ikke noget. Der er der ikke noget. Batteriet, siger du.
Vi skal nok bruge den ambulance alligevel, tror jeg. Man køber så mange ting, når man får børn. Også fordi alle vil have børnefamiliers penge. Jeg var i BR for nylig. Man kunne få Spider-Mans motorcykel, Spider-Mans speedbåd og Spider-Mans helikopter. Det har Spider-Man ikke! Jeg tror, da filmen blev en succes, der har rettighedsindehaverne til Spider-Man kigget på deres figur. Han har ikke nogen våben, han har ikke nogen fartøjer. Så har de kigget på Batman og tænkt... We fucked up. Men vi skal kraftedme have merchandise alligevel! Nogle forslag? Ja. En oppustelig Mary Jane-dukke i naturlig størrelse. Det er så nok ikke lige en BR-ting. Men tak til Brian fra lageret. Så har de lavet en lille brainstorm. De har tænkt, hvad kan Spider-Man? Han kan svinge sig gennem byen hurtigere, end en fugl kan flyve. Han skal have en motorcykel. Hvis der er kø i luften. Og de har gjort det samme med Hulk. Man kan købe Tow Truck Hulk. Hulk med en kranvogn. Der holder en bil ulovligt parkeret. Det ordner Hulk med sin kranvogn. For det er det, Hulk kan lave. De har valgt at sende et signal til børn, der hedder... Selv Hulk har brug for noget at falde tilbage på, hvis det der superheltepjat ikke holder. Det synes jeg egentlig er et meget sundt signal at sende i en tid med så meget popstars. Så jeg købte en til min dreng. Men jeg synes også, jeg er en god far. Fordi jeg tillader min søn at have negative følelser. Hvis han er sur, så kan jeg finde på at sige... Kalder du det surt? Jeg vil have en kage. Det er jo ikke surt. Nu skal jeg vise dig, hvad der er surt. Kan du gøre det? Ja, kom. Hop. Ned på gulvet. Ja. Spark. Spark. Stå med armene. Ned med hovedet. Sådan. Ja. Og nej, du må ikke få en kage. Man skal af med tingene. De farlige forældre. Det er dem, der kun vil have glade børn. Dem, der siger... Hvor er min glade dreng henne? Jeg kan kun se en sur dreng herinde. Ham kender jeg da ikke. Så må min glade dreng da vist være gået ud. Det er fint nok, så længe man er glad. Men i det øjeblik, man ikke længere er glad, så begynder man at tænke, jeg er jo ikke glad. Det må jeg ikke. Så begynder man at snyde. Og lade som om man er glad, selvom man ikke er det. Er du ikke glad? Jo, jeg er helt vildt glad. Til sidst kan man ikke selv mærke forskel. Ens følelser kører på autopilot. Man begynder at hade folk, der er ægte glade, fordi deres følelser stadigvæk virker. Man føler sig udenfor. Man bliver deprimeret. Man begår selvmord. Og folk hører om det og siger, jamen han er jo altid glad. Ja! Det var problemet! Vi skal huske at være sure. Hvis han har været sur, har han været i live i dag. Sure mennesker er bare gladere. Det er mit budskab til jer. Tak skal I have. Og jeg skal til at sige farvel. Og det er jeg ikke særlig god til. Faktisk. Min mormor lå i koma et år, inden hun døde. Jeg fik aldrig sagt farvel. Men det virkede også som en dum ting at sige, ikke? Når hun lå der. Måske kunne hun høre, hvad man sagde, og... Jeg ville nødt til, at hun skulle tro, der var noget galt, så... Jeg prøvede på at gøre glade ting omkring hende i stedet for, ikke? Altså... Jeg prøvede på at så karse i porerne på hendes næse. Også fordi jeg troede, hun ville vågne, når hun så den der lille busk i sit ansigt. Men det gjorde hun ikke. Så kom der et tidspunkt, hvor man bare måtte erkende, at mormor var ikke længere. Så bare tage sig en ægge med og komme videre. Jeg frygter også, når jeg skal sige farvel til min søn, den første gang, han skal ud i verden på egen hånd. Han er måske de der 17-18 år, han skal sidde som backpacker et eller andet sted. Jeg forestiller mig, at vi sidder ude i haven,
på vores landsted i Nordsjælland, som jeg har købt for de penge, jeg har tjent ved at være Danmarks bedste stand-up-komiker. Det er en lun aften, så jeg sidder kun i min tynde sommerkjole. Men han er ikke rigtig glad, min dreng, ikke? Han har måske problemer med kæresten, ikke? Måske har hun været om utro. Ikke at jeg har mødt pigen, men jeg har hørt meget godt om hende. Gennem min ven Karsten. Og han siger, at verden er et dumt og uretfærdigt sted. Og jeg føler, jeg er nødt til at sige noget. Ikke nogen visdomsord, som ligesom kan blive en rettesnor gennem hele hans liv. Også når jeg ikke er der længere. Så jeg kigger ham lige i øjnene og siger, kald det kærlighed. Kald det lige, hvad du vil. Og han siger, det er ikke noget særligt godt råd, far. Og det går op for mig, at måske kan man ikke give sin egen børn gode råd. Det bedste, man kan gøre, er vel egentlig bare give dem nogen, der er så dårlige, at de begynder at tænke selv. Så i stedet for siger jeg bare, det vigtigste er, at jeg elsker dig. Det er jo mig, der har lavet dig. 8 centimeter kan betyde alt. Tak skal I have.